Ja, men jeg kan ikke nå at reagere. Eller det kan godt være, at jeg rammer ikke. Og hvis jeg ikke rammer første skud, der. Begge to. What? Det er det der, jeg mener. Okay. Au. Nej, det var mig, det var bare. Jeg troede, det var mig, der var dinget. Jeg tænker også, der var jeg sådan... Hold da op. Wow. Det er bare, jeg dør på en 100. del af et sekund, hver gang jeg spiller det her spil. Altså... Oh. Hello. Come on. Altså... Jeg bliver slur. Vi traded headshot, men de går med den der powerful midt, så... Ja, siger vi det. Rigtigt. Han er nede. Oh boy. Oh boy. Come on. Where are you? Right there, yeah. Holy fucking shit. Mentalitet! Svinde væk fra hverdagens problemer. Kan du se mig nu? Woo! Mange mennesker samme trappesten. Følelser bliver gentaget, hvor er det dog fint. What? Oh. Ja. Du skulle så skyde, altså. Det kan jeg jo ikke nå på. Skulle så ikke benet der. Jeg skulle skræmme. Jeg skal lade være med at skyde kasserne hele tiden. Det hjælper ikke rigtigt på det. Nej. Nej. Stop. Og lægger hovedet på mit ben! Jeg ser hjertet ud Altså. Au. Altså, hvad jeg føler ikke rigtig den... Jeg føler ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Oh. Jeg så dig lidt for sent. Stop. Hvordan fuck du ramt det her? Jeg forstår ikke. Right there, yeah. Terrorists win. All right. Du er bange.
Nej. Terrorists win. All right. Counter-terrorists Det går aldrig godt for dig, det der. Nej, nej. Jeg ved ikke hvorfor. Counter-terrorists win. Ej, hvor er det bare irriterende. All right. Jeg burde virkelig drikke noget mere. Jeg kan jo ikke lige gøre det. Let's do this quick. Nej, jeg rammer bedre, når jeg drikker. Jeg kan ikke ramme for det. Jeg har lige surfet vildt meget, og jeg er ikke vant til den her sensitivity. Let's do this thing. Come on. Terrorists win. Altså sådan... Altså sådan... Altså. Sebastian. Gør du det? Henne? Det ved jeg ikke. Let's go. Kom nu! Yes, man! Var det bare dog... Ja. Terrorists win. Yeah. Jeg skød lige hen over dit fucking fede hoved, mand. Nå. Okay. Let's do this. Nå. Terrorists win. All right. Let's get in and out. Impressive. Terrorists win. Altså, Yes. Hold det, Magle. Move it. Sådan der. Go, go, go. jeg blev lige knappet en øl op der. Terrorists win. Jeg vil gerne dø. Au. Move it. CT. Er det ligesom en CT-scanning? Hvad mener du? Counter-terrorists win. Come on. Okay. Så er det lige begge en våben. Terrorists win. Right there. Right there. Yeah. Ah. Counter-terrorists win. Det føler som det fjollet var. Ui, jeg svæver, jeg skød dig i hovedet. Det gjorde du også. Ja. Get in and out. Nu er du fjollet. Ja. Hit it. Jeg vil bare sige, at jeg holder virkelig meget af dig, og jeg synes, du er en god ven. Du er fucking idiot. All right. Counter-terrorists win. Ja! I'm the sneaky man. I see you. Yeah, I see that. Terrorists win. Right there. Right Hvis jeg there. ramte dig i hovedet, ikke? Så vil du dø. På stedet. Go, go, go. Ja. Money. We got it, baby. Money, sagde min fyr. Money, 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 money. We got Money, it, money, money. baby. But if Wow, dude, go wow. away. What? Wow. Wow. Counter-terrorists win. Så er der bare sådan en sød, fin lille pige igen. Let's do this thing. Come on. Sød, fin lille pige. Go, go.
Terrorists win. Right there. Au, for helvede. Yeah. Hov, må jeg lige bede om kammertonen? Come on, let's go. Terrorists win. Yeah. Hey lads, let's pillage a village and do the Terrorists win. Yes. Michael Jackson. Time to do this. Kom nu! Terrorists win. Right there. Yeah, we did it. Get in and get out. Hold da op. Yeah. Get in and get out. Nu slapper jeg helt af. Terrorists win. Yes. Det er du ikke. Terrorists Nej, jeg har fucking Parkinsons eller sådan noget.